Så er det højsæson for familiekurser på landets højskoler. I denne uge er næsten 200 børn og voksne i alle aldre samlet på Rødding Højskole. Og for mange så er det et glædeligt gensyn med højskolen. Tre generationer på højskole. De er i gang med at løse opgaver sammen. Og hvis de er gode nok til at samarbejde, får de små oplysninger, som skal lede dem på sporet af en westernmorder. Det handler om at være helt musestille, fordi hvis I vækker sheriffen, så skal I bare vide, at han er rigtig, rigtig nævnt. Men først skal nøgler og et spor i en kiste fralokkes en sovende sheriff. Det er anden gang, Jens og Annette Blom er på familiehøjskole i Rødding. Vi var det for 2009, var vi det, hvor vi havde de to store piger med der. Ikke? Det er altså Ditte og Linnea. Vend lige lidt, skat, vend lige lidt. Og det var rigtig godt. Ikke? Så i år, synes jeg, så tog vi nogle af de flere børnbørn med. Ikke? Så vi er så 6 børnbørn den her gang. Ikke? Vi er 3 voksne og så 6 børn. Ikke? Vi kom til at skælde så meget om nøglerne. Ej, så vågner han? Ja. Nej. Så skyder han os alle sammen. Også Jens Ulrik Laursen og hans datter har været her før. Det er tredje gang, vi er her på Rødding også. Og det er lige fra første gang, der var allerede om onsdagen, der var datteren klar til at tage afsted igen og se, at vi skulle arrangere det næste år også. Du skal helt ned og ligge næsten. Ja. Ned i hovedet, ned med hovedet. Ned med hovedet. Ja da! Det var flot! Det var kanon! Det kilder! Flot liv! Det er slangemennesket, Jens, det her. Pas på! Jeg har det her. Siden Rødding Højskole blev reddet fra en konkurs i 2006, er højskolens familiekurser langsomt blevet mere og mere populære, og mange familier er, ligesom familierne Blom og Laursen, gengangere. Vi har rigtig, rigtig mange, næsten en tredjedel, der kommer igen, og det vi hører, som forældrene siger, det er, at de vil sådan set gerne på en anden ferie, men børn har ikke brug for at komme nye steder hen. De ved bare, at det her det er en succes, så det, der er flere, der siger, jamen, hvis ikke de ville til Rødding, så ville børnene ikke med dem på ferie. Hvis vi to Jenser, vi står der, ikke, og så kravler en af jer op, støvlerne af først. Ikke? Kan du klare det, Jens? Ja. Kan du klare det? Ja. Så rejser vi lidt op. Pas dig på. Linnea og Ditte har begge været med deres bedste forældre i Rødding for 2 år siden. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Jeg har også gået og glædet mig rigtig, rigtig meget til at komme afsted igen. 3, 2, 1 og go! Godt 4.000 per voksen og 1.600 per barn koster en uge på højskole. Alligevel kan en chartertur ned i varmen ikke konkurrere med højskolen for de to familier. Sådan. Nej, jeg er vist heldig, der er ingen hul i den, så det var fint, nej. Jeg er ikke så meget til bare at tage ned og ligge ved en pool eller noget. Der er man ikke sammen på samme måde. Man kan blive klogere på sig selv og hinanden og kan have et fællesskab både med dem, man er med, ikke? Og så også med andre. Og så pludselig er maden serveret, man skal ikke tænke på alt det der, altså man står bare på morgenen, og så kører det. Det familierne oplever er jo, jamen de skal ikke tænke på maden, de skal ikke tænke på, hvad de skal til. De skal ikke overveje, om vi skal i Legoland eller Djurs Sommerland, eller tage til stranden, og om det regner eller ej, fordi vi har jo taget stilling til det. Dobbelt J, det hedder vi, det er 2 gange J, ikke? Fordi faren der hedder Jens, og jeg hedder Jens. And the kids, det er alle her unger. Ikke? Meget morsomt. Meget mor. For familierne Blom og Laursen er ferien lige begyndt, og børnene glæder sig allerede til den næste. Jeg sagde det faktisk lige før, fordi jeg sagde, at jeg ikke ville tage mit armbånd af, så kunne jeg få is næste år. Men jeg vil rigtig gerne afsted igen. Kommer I igen næste år? Ej, næste år ved jeg ikke. Altså, vi kan også lide at skifte lidt, ikke? Men vi kommer ned igen, det er helt sikkert. Ikke? Familiekurserne er så populære, at Rødding Højskole næste år udvider med et ekstra familiekursus i sommerferien.